der er det den 6. december, og i dag der vil jeg vise jer, hvordan man laver juletræer, som egentlig bare består af en masse prikker. Nede i julesokken, der gemmer sig to nøglelakker, og det er Depend Beauty Sweden nummer 571 og Depend O2 nummer 549. Hvilket vil sige, at den her video den er sponsoreret af Depend. Men jeg har ikke modtaget nogen penge, og alle meninger og holdninger er 100% mine egne. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal gå i gang med neglene. Og jeg starter som altid med at lægge et peel-off base coat på min negle, så jeg kan pinde neglelakken af. Så lægger jeg hvid neglelak på min pegefinger og min langfinger, og mørkegrøn neglelak på resten. Og så tager jeg en dotting tool og starter med at lave en guld prik på toppen af min negl. Og så tager jeg egentlig bare nogle røde og nogle grønne nuancer. Og så laver jeg egentlig bare en masse prikker i en trekantet form, der sådan skal forestille et juletræ. Og når jeg så er tilfreds med, hvordan det ser ud, så slutter jeg som altid bare af med det topcoat. Og ja, det var egentlig bare det. Det var meget nemt. Og jeg synes, de er meget søde. Det er meget sådan abstrakt juletræ, hvilket jeg meget godt kan lide. Og jeg burde virkelig få en medalje, fordi det er lykkedes bare at få et kattehår med på alle de billeder, jeg tog min negle. Virkelig flot præstation, Katrine. Men ja, så piller jeg egentlig bare neglelakken af, så det ikke bliver hængt op på væggen. Så ja, det var egentlig bare sådan, det nejlede en masse ud. Jeg har dem lige her, og jeg synes egentlig bare, at vi skal få dem hængt op på væggen. Ja, det var egentlig bare det for den video. Jeg håber, I kunne lide dem, og I kunne lide neglene. Og så ses vi egentlig bare i overmorgen. Hej.